den måde, vi som arkeologer undersøger det her på, det er sådan lidt en langsommelig proces. Fordi vi har det her træ, som ligger og er bevaret og meget sådan skrøbeligt, så kan vi ikke bare arbejde med skovl. Her der bliver vi nødt til at sidde med en gravske, som Mathias gør. Men faktisk så den allerbedste metode til at få det her brændte træ rigtig, rigtig flot frem på, uden at ødelægge det, det er faktisk ved at bruge noget, som man måske ikke lige tænker på i sammenhæng med arkeologi, men det er simpelthen sådan en ganske almindelig støvsuger, hvor vi simpelthen så skruer så meget ned, som man overhovedet kan, og så kan vi faktisk sådan lige støvsuge trækullet rigtig, rigtig fint frem. Det har jeg i hvert fald aldrig nogensinde været med til før. Det havde jeg måske ikke lige regnet med, at jeg skulle komme til at prøve som arkeolog. Men det er faktisk en rigtig, rigtig god metode til at få gravet sådan noget brændt bindingsværksvæg ordentligt frem.